Her er Sally Salminen, der viser, at motorcykler og politik ikke kun er for mænd. Hendes politiske vision er at gøre Syddjurs Jobcenter til Danmarks bedste jobcenter, hvor der skal ydes den bedste service for kommunens borgere. Sally brænder for at forskønne Kolind. Her ses hun ved det gamle diskotek, der er en af hendes mærkesager. Sally elsker naturen, og her kører hun til Kolindsund. Hendes vision er, at Kolindsund atter bliver et sund med vand til glæde for naturelskere og alle former for fritidsaktiviteter, børn som voksne. Hun vil kæmpe for at skaffe midler til dette projekt. Deler du samme drømme som Sally? Så sæt kryds ved Sally Salminen.